klart at lave fysisk aktivitet. 2, at det hjælper også at ikke at være overvægtig. Man siger, det skulle være rationalet. Man siger, når man har tit snakket om det her med motion på recept og sådan noget, og det er blandt andet, fordi man ved, at fysisk aktivitet, selv meget, meget lidt fysisk aktivitet, faktisk har en positiv effekt på en lang række sygdomme, ikke mindst det her metabolisk syndrom eller type 2 diabetes. Det vil sige, det man i hvert fald ved, når vi snakker om metabolisk syndrom eller type 2 diabetes, det er sådan set, at man siger, at motion det øger sådan set insulinsensitiviteten. Så hvis I laver en eller anden form for fysisk aktivitet, så ved man, at det insulin, I har, det virker faktisk langt bedre. Plus man ved, når I nu træner, hvis I nu træner, eller cykler, eller hvad vi er, man gør, øger mængden, så øger sådan set også mængden af de her glukosetransportører. Så man får sådan set trænet folk har flere glukosetransportører end utrænet folk. Og så ved man sådan set også, at man har også noget, som hedder, når man laver fysisk aktivitet helt akut, så øger man det her insulin uafhængigt glukoseoptag. Nu har vi hele tiden snakket om, og det er også klart hinanden, tror jeg nok, det er sådan set, jamen det er, når man har høj glukose, så får man produceret meget insulin, og det gør sådan set, at man får transporteret nogle glukosetransportører ude i muskelcellen, og så får man optaget glukosen. De her glukosetransportører, de har også et andet signal, og det er sådan set fysisk aktivitet i sig selv. Så det er det, man kalder insulin uafhængig glukose. Det er sådan, man kan også kalde det arbejdsafhængig, eller fysisk aktivitet afhængig glukoseoptag. Og det går sådan set på, at man kan sige, at hvis man tager med muskler, så kan man sige, hvad er det basale? Man har sådan en lille smule, det er sådan set bare et tal for, hvor meget glukose det bliver optaget. Vi har noget basalt glukoseoptag. Så kan man tilsætte de her muskler noget insulin, og så siger man, ben, de optager faktisk af en insulin afhængig glukoseoptag. Og det synes jeg, det har vi, det ved jeg allerede alt om. Ikke? Man kan sige, at man kan tilsætte en eller anden muskel med insulin, og så optager den langt mere glukose. Så kan man også lave, sige, at man kan fjerne lidt insulin, så kan man sige, at man kan også bare lave noget arbejde, man kan sætte den til at arbejde med den her muskel. Så optager den faktisk også glukose, faktisk, eller nogenlunde det samme, ikke? Så hvis man gør insulin. Så det man kalder ikke insulinafhængig glukoseoptag. Arbejdet i sig selv vil inducere, at der kommer flere glukosetransportører. Og så kan man sige, hvis man nu lægger de her 2 tal, eller både laver, fysisk aktivitet og giver musklen insulin, så har man faktisk et kæmpe glukoseoptag. Og det er sådan set den måde, vores muskler normalt er reguleret. Ikke? Når I løber en tur eller sådan noget, så er det sådan set den situation, I er. Hvis I indtager noget glukose, så kan man sige, at man har både høj insulin, og man har arbejdet, så cellerne er enormt følsomme over for insulinet, og man har også det, der hedder ikke insulinafhængig glukoseoptag. Og man kan faktisk sige, at de er additive dem her, for hvis nu man lægger den her bar sammen og den her bar sammen, så får man den her bar. Så man siger, når man gør begge dele på en gang, så får man faktisk et øget glukoseoptag. Men pointen i alt det her, det er sådan set, der findes noget, som hedder insulin uafhængig glukoseoptag. Og det er det der rationale for, at man siger, at man kan sige, øger insulin uafhængig glukoseoptag, når man laver en eller anden form for fysisk aktivitet. Og det her det er bare nogle forsøg, man har lavet, hvor man har taget, når man arbejder både med lavintens og højintens arbejde, man har taget sådan nogle folk, som er midt i 40'erne, har et højt BMI, og så har man sagt, hvis nu de arbejder 50% af VO2 max i godt 2 timer, eller 75% af VO2 max, altså høj intensitet i 1,5 time, hvad sker der så, når man har glukoseregulering? Og det der viste derovre, det ligesom var, hvor meget er deres blodglukose ved en eller anden standard, når vi nu er færdige med arbejde, når man nu indtager en eller anden form for standard glukosedrik. Hvis man ikke har lavet noget arbejde overhovedet, så kan man sige, at de er sådan set ret dårligt glukosereguleret fra starten af, de har høj glukose, så stiger det markant, og det tager faktisk lang tid, inden det bliver normaliseret igen, det her glukose, vi har i blodet. Hvorimod, hvis man har lavet både højintenst og lavintenst arbejde, så, så stiger det også ikke helt så meget, og det falder faktisk temmelig meget hurtigere til et lavere niveau, det glukose, man har. Man siger, det er sådan nogle forsøg, man laver, som egentlig viser, at ja, det betyder faktisk noget at lave fysisk aktivitet for type 2 diabetikere, altså også for os, ikke? Men specielt kan man sige, at det giver rigtig, rigtig god mening for type 2 diabetikere, eller folk, der har metabolisk syndrom, at lave fysisk aktivitet. Og det egentlig gør, det synes jeg bare for at vise den her tegning, I kender, det er sådan set, at det man øger sensitiviteten af insulinet, plus at man kommer et øget glukoseoptag via arbejdet i sig selv. Så kan man sige, det er sådan set rationale for at lave fysisk aktivitet, eller for at man skal sige, at man skal piske de folk, som ikke gider lave noget, så sige, jamen det giver altså god mening for din glukoseregulering, at du laver noget fysisk aktivitet indimellem. Og udover det, så kan man sige, at der får også ud af det, at alle anden motion, kan man sige, bieffekt af det. En god effekt af det er måske, at de erstatter fedt med muskulatur, ikke? Man får en øget mængde muskulatur. Og det kan også være en begrænsende faktor. Ældre mennesker, som har enormt lav muskulatur, nogle gange i hvert fald, ikke? Lav mængde muskler, eller volumen af musklerne her. De har sådan set også en begrænsende faktor, hvor meget, det er sådan set, hvor store glukoseregulatorer, det er sådan set musklerne. Det bidrager til vægttab, forebygger komplikationer også, ikke? Når man laver alle de her hjerte-kar-sygdomme, man får, som er associeret med det, og sænker det her implicerede hemoglobin.
Så det er sådan set det, der er rationale for det. Og det har jeg bare puttet ind i jeres noter, det her. Det står på engelsk, og det er sådan set, fordi han klippet noget fra bogen, hvor man bare siger, hvorfor er det egentlig, at det giver god mening at lave fysisk aktivitet, når man er diabetiker. Kommer der mere væk med at sige, en udholdenhedstræning, og man kan virkelig også sige styrketræning, som jeg lige lige om lidt, øger eller translokationen af de her DO4, det vil sige, at der kommer et større respons af insulinet, ikke? Mængden af glukosetransportører bliver også større, og man får også en øget aktivitet af glykogensyntase. Og det er næsten det samme, jeg skal omkring. Det springer lige hurtigt ind over, det var til noter. Så kan man sige, hvad så med det gør akut arbejde? Hvad så hvis man træner? Kan man sige, så har man sådan set prøvet at tage en befolkningsgruppe, som vi kunne kalde dem, der har metabolsyndrom, som har risiko for at udvikle det her metabolsyndrom. Hvor stor er risikoen egentlig for, at de udvikler diabetes, de her folk? Man kan sige, så har man så lavet et follow-up-studie, man siger, vi startede med dem, og så har vi en 6-års periode, hvor der er nogen, hvor vi ikke gør nogen som helst tjek med dem. Så man kan sige, der er faktisk temmelig mange af dem, som udvikler type 2-diabetes i sidste ende. Så man kan sige, der er også nogle, der har vi hjulpet dem, vi har givet dem en speciel diæt, som de har holdt mere eller mindre godt, ikke? Men jeg kan sige, så godt vi kan gøre det over den 6-års periode, så får de en diæt, og man kan sige, der kan de faktisk nedsætte deres risiko for at udvikle type 2-diabetes. Hvis du så siger, vi er sådan set ligeglade med diæten, vi kan bare have dig til at lave en fysisk aktivitet, så kan man sige, så nedsætter man faktisk signifikant mindre i virkeligheden, men nogenlunde det samme som hvis man går på diæten. Og hvis man gør begge dele, så får man nogenlunde den samme effekt også. Man kan sige, i hvert fald det at ændre ens diæt, det at lave fysisk aktivitet, det nedsætter markant risikoen for at udvikle type 2-diabetes, hvis man er i en risikogruppe. Så kan man også sige, hvis nu man sammenligner det med medicin, oftest vil man, hvis man kommer til lægen og får konstateret høj glukose i blodet, eller høj insulin for den sags skyld, så kan man sige, så får man oftest nogle forskellige medicamenter. En af dem, der bliver brugt meget, det hedder metformin, som er skrevet heroppe. Og det er sådan set effekten af det der metformin, det er sådan set, at via nogle signalkaskader, så øger det sådan set sensitiviteten af insulin. Så man siger bare, når du har metabolsyndrom, dit insulin virker ikke særlig godt, så derfor har du høj insulin, så giver vi dig det her stof, metformin, du skal tage hver dag, og så det har den positive effekt, at det øger sensitiviteten for insulinet. Det kan man gøre, eller man kan sige, man kan også ændre livsstil, det vil sige kost og motion, og så kan man sige, hvordan udvikler det her sig så? Hvad er den risikoen for at få udviklet diabetes? Og det eneste, man kan sige, det er sådan set, at hvis nu man ikke gør noget, så kan man sige, så er der en ret stor sandsynlighed for, risiko for, at man får udviklet type 2-diabetes. Hvis man får den her medicin, så har man sådan set nedsat risikoen med 30%, hvis man i forhold til placebo, og hvis man ændrer ens livsstil, så har man sådan set nedsat den med næsten 60%, for at få risikoen for at få type 2-diabetes. Og også i forhold til bare at tage medicin, så kan man sige, så er det en markant nedgang, man har i risikoen for at få type 2-diabetes. Så derfor kan man sige, ændre kost og ikke mindst motion, de er faktisk rigtig, rigtig god mening for de her folk, som er i risikogruppen. Eller for at undgå at komme i risikogruppen i virkeligheden også. Det er lidt de samme tal, som vi springer hen hurtigt henover. Det er fuldstændig samme billede, ikke? Og det er bare for, ja, det ved jeg ikke, om det er morsomt. Men det er jo bare en stor del, nu er I vant til at være sammen med sådan nogle idrætsidioter, som man kan kalde os. Der er jo nogle folk, som bare ikke gider lave arbejde, og for dem skal man sådan set have en rigtig, rigtig godt argument for, at de skal bruge noget tid på at lave fysisk aktivitet. Og det er blandt andet det, jeg prøver på at give jer nu. Så jeg vil sige, hvis nu man ikke gider at løbe, eller cykle, eller hvad ved jeg, gå for den sags skyld, kan man så bruge det som en styrketræning. Og en kort historie er, ja, det gør det faktisk. Man kan sige, der skal ikke ret meget til. Vi har nu det er bare et studie, jeg har fundet frem, man kan sige, at der er nogen, der har trænet 3 gange om ugen i 6 uger. Det vil sige 18 gange alt i alt, ikke? Og de lavede virkelig kun 3 forskellige øvelser. Det er sådan nogle benøvelser, de arbejder med store muskelgrupper. Så alt i alt er min pointe, det er godt nok ikke meget, de har lavet. Men man kan så sige, at der er faktisk, hvis man kigger på nogle kontroller, som er utrænet, og så sætter dem til at træne, så øger det den der blå her, så man sige, de øger, men det er sådan en insulinplante her. Jeg vil ikke forklare så meget, men man siger bare, nu putter vi en vis mængde insulin ind i kroppen på de her folk, kan holde det konstant. Hvor meget er der glukoseoptagelser i virkeligheden? Og man kan sige, når den så stiger, så det betyder så, at de her blå, som er de kontroller, når de laver styrketræning, så får de faktisk en øget effekt af insulin. Og det er lidt, man kan sige, at man træner selv på sådan nogen, som ikke har type 2-diabetes, der øger man faktisk insulins effekt. For en vis mængde insulin får man en høj glukoseoptagelse.
Det er interessant lige nu, det er så, at man har også taget en gruppe af de der folk, som vi så billeder af før, som har type 2 diabetes, og sat dem til at lave styrketræning. De der 18 gange, de laver styrketræning, det er altså ikke meget. Så siger man, okay, hvordan virker insulin så? Og det er faktisk også en markant effekt af insulin, de her folks type 2 diabetikere, af at lave de der 18 gange styrketræning. Så konklusionen er sådan set, at de får mellem 20 og 45% forbedring i insulins virkning. Og det er lige præcis det, vi vil have, med en minimal træningsindsats, eller næsten ingen træning, hvad jeg næsten kan. Ikke? Så der skal ikke meget til, uanset om man gider cykle, løbe eller styrketræning, hvad vil jeg. Men næsten sige, lav et eller andet, så har du en effekt af det. Og så det man siger, patienter, det er sådan nogle, I kommer ud for, I kommer forhåbentlig ikke til at gå sammen med 1 million hele tiden. Så man siger, hvor meget er nødvendigt, du altid spørger om, ikke? Hvor lang tid kan jeg slippe afsted med det, eller hvor hurtigt ser en effekt, eller sådan noget. Det er de spørgsmål, man altid får, altså hvor lidt skal jeg egentlig lave, for at jeg får en effekt af det her. Når man siger, det man kan sige, det er fuldstændig ligegyldigt, om du laver dynamisk udholdningstræning, eller man laver en eller anden form for styrketræning. I hvert fald i første omgang, ikke? Man kan sige, det handler om at lave noget, det er min pointe at være. Man kan sige, hvor meget skal man så lave, og det man kan sige, motionsdosis, som vi kan kalde det, ikke sådan en, det svarer til at tage en tablet eller sådan noget. Så kan man sige, hvor meget motion skal jeg lave. Lav cirka en gang om dagen, 30 minutter per dag. Det er sådan set det standard, men virkelig til de her diabetikere, så er det faktisk rigtig godt. Man kan sige, at intensiteten kan være moderat til middel intensitet, og mere skal det virkelig ned til. Og så næste spørgsmål det er, jamen når jeg så har gjort det et par gange, så er det ikke nok. Ja, det er ikke, effekten den holder faktisk ikke så længe, så man kan sige, at effekten af en eller anden form for fysisk aktivitet, den er faktisk fuldstændig væk efter en uge. Så man kan sige, det trælse svar her, som de ikke gider have, det er sådan set, jamen du bliver nødt til at gøre det resten af dit liv. Det handler om livsstilsændring af, og det svarer igen til medicin. Det er ikke nok at tage medicin bare en gang om ugen, og så stoppe. Man bliver nødt til at tage det resten af livet, hvis man bliver helbredt for sygdom på en eller anden måde. Så det er sådan set kort fortalt, hvad effekten af motion er. Ikke? Godt. Og det sidste, jeg vil snakke om nu her, det er så det, der er ikke særlig interessant. Og det er sådan set det der med eksamen. Jeg vil bare lige komme med kort med information til